Nu har vi jo gået og trænet det her et par dage. Det her øvelse 1, 2 og 3. Og I kan godt se, at jeg har handsker på nu. Det er fordi, det er koldt. Når jeg skal til at træne, så tager jeg dem af. Det er simpelthen fordi, du kan ikke træne med handsker på. Så de lugter lidt, og hunden vil gå efter det i stedet for. Og vi skal jo til at bruge det her target rigtig, rigtig for alvor. Inden vi skal i gang med øvelse 4, det skal vi jo nu, så gør man altid det. Altid. Og det skal I bare huske forever. Det er, når I starter med en ny øvelse, som er øvelse 4, som er følg efter mig, eller nogen som helst anden ny øvelse, så skal I altid lige starte med hunden med noget, den godt kan. Og nu ved vi jo, at den godt kan øvelse 1, den kan øvelse 2, og den kan øvelse 3. Så det er simpelthen for at varme hunden op. Du kan se, nu keder hun sig lidt, fordi hun er jo kun i ny træning. Så hun går og snuser lidt. Er der en godbid eller noget, jeg kan finde? Nå, det var der ikke, så kommer jeg tilbage. Okay, det er fint. Det er ikke kun dig, der skal være klar, når vi træner. Din hund skal sådan set også være klar, når vi træner. Men jeg har gjort det her i 2 dage nu. Og det har I sikkert også. Så nu vil jeg gerne udvide det til, at det er, at hunden skal lære at gå pænt. Altså, følge efter mig. Sådan så det er, uden at trække i snoren og alle de her ting. Og det her, det er de indledende. Øvelse 4 er den indledning til, at hunden følger efter dig. Får et godt forhold til dig. At det kan betale sig at gå ved siden af dig, uden at trække. Det betyder jo ikke, at når vi laver det nu, at den så kan, åh gud, hunden kan godt i haven, og der er ikke nogen forstyrrelser og alle de her ting. Lige snart der så kommer en anden hund, så kan det godt være, at din hund begynder at trække. Ja, selvfølgelig gør den det. Men det her, det skal sidde lige så fast som alle andre øvelser. Det tager minimum 3 uger, 21 dage, at få det her på plads. Som det minimum. Så det skal du selvfølgelig gøre hver dag. Du skal gøre det meget. Og så skal du lave træningen. I min verden skal du lave træningen, at det ikke er træning. Du skal ikke se det som træning. Du skal mere se det som opdragelse. Det vil sige, som en del af den måde, I lever hjemme hos jer, med jeres børn og med jeres kæledyr, hunden i det her tilfælde. Du kan se, hun går sådan lidt væk, og det er også fint. Hun kommer tilbage af sig selv lige om lidt, som der. Så jeg starter lige på de her 3 øvelser, og så vil jeg godt vise den 4, det her med at følge efter mig. Ikke? Target. Target. Touch my hand. Rør min hånd. Hjertelig. Så hiver jeg hende nu lige så stille og roligt, kan I se. Jeg vil gerne have hende til at sidde herovre, og jeg har ikke lært hende at gå derhen og sidde. Så det jeg lige gør i første omgang, det er, at nu går hun ikke med den her, så jeg skifter den over i den anden hånd, og så lokker jeg hende sådan lidt rundt med den, ned i hendes hovedhøjde, ikke? Der. Og så hiver jeg den op, og så sætter hun sig, altså øvelse 1. Og det skal jo kunne betale sig for hende nu her. Og I kan godt se, at jeg har ikke taget snor på hende nu. Det vil jeg gøre under normale omstændigheder, men det har jeg glemt. Og nu troede hun, at jeg tabte en godbid, derfor kigger hun ned på jorden. Så viser jeg hende, det gør jeg ikke, den er heroppe. Men I kan sagtens lave den her uden snor på, hvis hunden ikke løber derudad. Og det ved jeg, hun ikke gør. Hun bliver i nærheden, og det er godt. Men begynder jeres hund nu bare at løbe alle mulige steder hen, så gør det med en snor på med 2 meter. Ikke? Så jeg kan lige prøve at klikke hen. Hen og sidde. Target. Target. Fint, skat. Sådan der. Og det samme gør jeg så nu igen med den her øvelse 3, den her med ude med godbiden, og hun skal kigge tilbage på mig. Hun skal altså ikke kigge på den godbid, jeg har i min godbidstaske, men op på mig. Og det er så også det. Nu kigger hun så på godbidstasken ude på den anden. Jeg venter, til det er, hun kigger op i mine øjne, for det er øjenkontakt, at det handler om. Det er ikke noget som helst andet. Og husk, det er kun indlæringsfasen, altså fase 1, det her i de 6 øvelser, vi laver nu. Vi laver ikke alt det her med stimuli og med reason, state of mind. Det er bare indlæringen. Men nu er hun jo ligesom i mode til, at jeg gider godt at træne. Så stiller jeg mig lige på plads. Og det handler om, det er nu, kan hun selvfølgelig ikke trække snoren, for der er ikke nogen snor. Men forestil jer nu, der var en snor på, om hun så kunne trække eller ej. Ikke? Det handler bare om, for at hun skal følge efter mig. Og der den her hånd, den skulle blive guddommelig. Altså, den skal være fantastisk. Vi laver tegnsprog jo. Hunden skal jo ikke høre, hvad du siger. Hunden skal se, hvad du siger. Og det er det, der er det fede ved dyr. Det er, du kan gøre det her, uden faktisk at sige særlig meget. Du kan bare vise dem med dit tegnsprog, og være sikker i dit tegnsprog, om hvad er det, du gør hver gang. Så gør hunden også det samme hver gang. Gør hunden noget forkert, så er det fordi, dit tegnsprog har været forskelligt fra gang til gang til gang. Så lad være med det. Jeg stiller mig ned ved siden af hende.
Hun sætter sig i hendes gamle, gamle erfaring. Hun er 9 måneder gammel. Jeg elsker at sidde foran dig. Det kan også betale sig at sidde foran dig nu, fordi så får jeg en target. Kan I se det? Så jeg får hende lige tilbage med godbiden hernede. Sådan der, så hun sidder rigtigt, ikke? Så jeg går væk fra hende og tager min hånd ned. Det vil sige, jeg tager den her fod, det kan I godt se, og bevæger den. Det betyder ikke, at hunden synes, jeg har bevæget mig. Altså, at jeg har flyttet mig ud af... Men hvis jeg gør det med den anden fod, så har jeg bevæget mig. Så derfor kan jeg egentlig snyde ved at allerede tage det halve skridt, uden at gå. Ha' en godbid i den her hånd, i højre hånd, og så venstre hånd. Den tager jeg ned bag knæet lige om lidt. Kan se, nu går hun hen og siger, hvad nu lige det? Så er jeg nødt til lige at vente, ikke? Kom, skat. Kom, kom. Kom. Igen. Der får hun den ikke, fordi jeg går i gang med det samme. Tager benet ud. Højre hånd har jeg en godbid. Venstre hånd, når jeg flytter mit venstre ben, kommer ned bag ved benet. Kan I se det? Bag ved benet. Ikke foran eller noget som helst. Bagved. Og en godbid. Væk fra hende. Godbid. Væk fra hende. Bag ved knæet. Der. Kan I se, jeg spreder benene. Højre ben er bagud, venstre ben er foran. Så er hun sådan et stykke bag ved mit ben. Og det skal kunne betale sig for hende at være der. Siger hun, du har måske tabt nogen. Nej, og det har vi aldrig. Det har vi jo selvfølgelig nogle gange. Så sætter hun sig der. Jeg flytter mig lige lidt. Jeg hiver hende med godbiden hen på plads igen. Jeg sidder der. Så får hun fra den. Og nu prøver jeg egentlig bare at gå helt almindeligt. Hvor jeg har ingen godbider i hånden til at starte med. Men jeg belønner, når hun har trykket på hånden, så får hun med den anden hånd, og der skal jeg altså være sikker på, at jeg kommer langt fysiologisk derhen, hvis jeg bruger højre hånd til at belønne med. Ikke? Jeg tager den op med højre hånd, skifter den over i venstre, det vil sige, at jeg fodrer hånden. Fodrer hånden til den her. Ikke? Nu går jeg bare. Target. Lægger godbiden over, og så får hun den. Samtidig med, at vi går. Ikke kun stoppe, men I skal også stoppe. Target, fodrer hånden. Og den der. Altså, jeg kaster den egentlig bare lige over i, ikke? Nu går jeg egentlig bare rundt om mig selv. Nu går jeg den her retning, og jeg kan ikke se hende nu. Nu går hun på den forkerte side, så flytter jeg mig. Det, der hurtigt kan komme til at ske med, at hunden går på den forkerte side, det er, at de ved jo ikke, hvor højre og venstre er endnu. Eller det ved hun ikke, fordi det har vi ikke lært. Så hun kan komme til, hvis den her hånd, der ligger hernede, så siger hun, om jeg går lige ind og trykker på den. Der kan I gøre 2 ting. I kan enten gøre det, at I bare går med hånden her, altså nede i godbidstasken, eller I kan tage den om på ryggen, få den til at forsvinde. Ikke? Det handler om at få hånden til at forsvinde, så det kun er den her ene. I er enarmet, så hunden kun kan se den her hånd. Det er bare lige sådan. Det er nogle af de der små ting, som hundene de kigger efter. Nu går hun den vej. Skal I bare se, nu opdager hun ikke, at jeg går den her vej, før hun kigger henad. Der, det kunne betale sig at komme hen på den rigtige side af mig, og tryk på hånden. Følg efter mig. Og jeg klikker hver gang, hun trykker på min hånd. Sådan der, kan jeg sætte. Så nu bruger jeg kun én hånd til at gøre det med. Så går jeg lige pludselig bare den anden vej. Jeg siger ikke noget. Jeg kalder ikke hendes navn. Der fik hun en godbid med det samme. Uden at trykke på hånden. Og det skifter jeg lidt med. Sådan. Det er simpelthen for også at strække tålmodigheden i. Der er altså ikke en godbid inde i hånden, hver gang du trykker på den. Du skal også vente på den. Og det, der kan være rigtig godt her, det er, at I skal jo lære jeres hund at stoppe, når I stopper. Også. Sådan, så den ikke bare går videre. Det gør jeg sådan her. Det der andet, det er jo bare bevægelse, og så give hende godbiden. Når at vi er i bevægelse, godbid, samtidig med, at det er, at vi bevæger os. Det er den måde, de lærer at gå pænt på. Så skal hun jo også lære at stoppe. Det vil sige, at jeg har godbiden her, den kan hun se. Den kan hun se. Trækker lige hånden op, og hun sætter sig og venter på den. Og så får hun den. Det skal I også gøre på jeres gåtur. Stop, selvom du ikke har brug for at stoppe. Så stop, fordi det er en del af træningen, hvor det er, at nu går jeg herhen. Hiver hånden op. Nu hiver jeg den bare op. Jeg har ingen godbid i den. Jeg hiver den bare op som en håndbremse. Og så giver jeg hende godbid med den anden hånd. Det kan altså betale sig igen at komme hen og sidde, ligesom i øvelse 1, at når jeg stopper,
Nu sætter hun sig skævt foran, men prøv at høre. Jeg er ligeglad, fordi det er ikke en træningshund. Det er ikke en hund, der skal gå LP og alle mulige andre ting. Det er bare en hund, der er en familiehund, der skal være en høflig hund. Så om hun sidder skævt eller ikke skævt, det er sådan set lidt ligeglad med. Jeg er. Hvis du gerne vil have det, skal du selvfølgelig træne det mere specifikt ind, at det skal den, du ved, omkring alt det her. Men det er ikke vigtigt for mig. For mig er det vigtigt, at der hunden var en familiehund, der er høflig, ikke? Jeg må se. Begynder hun at springe op efter den, som hun gør der, så forsvinder den. Altså, det kan ikke betale sig at springe op efter den, for får du ikke for. Så går du lige hen, så laver du lige igen. Og sætter hun sig, laver det rigtige, og så får hun for det. Sådan så, at man får altså kun for den rigtige øvelse. 2 plus 2 er 4, det er aldrig 4,5 eller 5. 5 er at hoppe op. Så er det. Så det var bare øvelse 4. Men husk, at når vi gør det her, og så jeg skal lige sige, at når jeg laver en sit, så gør jeg sådan her. Og det gør jeg. Det kommer I til at se senere, hvorfor. Rent praktisk, i stedet, der er mange, der gør sådan, eller alle mulige mærkelige ting. Jeg gør sådan der, altså laver en bue ud fra min arm. Sådan der, fordi jeg skal bruge det senere til, når vi kommunikerer sammen. Men det kommer I til at se senere. Så det er ikke sikkert, at hun sætter sig, når jeg gør sådan der. Men hun sætter sig, fordi det godt kan betale sig at sidde foran mig. Det har hun gjort før, hun gør det af sig selv. Men hvis jeg så lige kører den her mere på samtidig, så siger hun, okay, den bevægelse der, den betyder åbenbart sit. Og så er det, vi kan komme hen på den sidste, på den lange bane, at vi ikke behøver at sige sit til vores hund, men at vi bare lige kan vise den det. Og det er meget federe. Men prøv at høre. Træn videre med det her. Husk at træne øvelse 1, 2, 3. Også, selvom det er øvelse 4, I har fokus på, så skal I også træne øvelse 1, 2 og 3, og så 4'en med på. Det er 4'en, de skal lære, men de andre skal øves. Husk, vi har kun gjort det her i 2 dage. Det betyder alt andet lige, at, som jeg sagde tidligere, 21 dage som minimum, før at hunden virkelig har forstået, at okay, det er sådan, det er. Det betyder ikke, at der ikke kommer svipser ud i fremtiden, for det gør der. Men der skal I jo bare være gode til. Okay, det giver bare ikke noget skat. Det giver kun noget at gøre. Det kan I også se, hun laver også fejlene nu, fordi hun har ikke tålmodigheden inde nu. Men den får hun. Og så vil jeg sige en anden ting. Afslutningsvis, så vil jeg sige, at vi laver jo ikke det her indkald. Altså, vi laver ikke indkald på vores hund. Men nu skal du prøve at se her, hvorfor vi ikke gør det. Fordi når vi begynder at bygge et forhold op, og den næste video kommer også til at handle meget om forhold, det er ikke øvelse 5 og 6, det er en anden øvelse, men I skal nok få 5'eren og 6'eren også. Men det handler om, at der vores hund skal synes, det er rigtig fedt at være sammen med os. Og nu kan I bare se, nu går jeg og slutter den her video, men der kan I se, hvad der så kommer til at ske med hende. Og jeg beder hende jo ikke om noget. Hvad er det, hun gør? Hun går sjovt nok efter mig, som i øvelse 4. Der, nu går hun væk, og så går jeg væk fra hende. Det her, det er jo det indkald. Det er ikke en øvelse. Det er bare, at jeg går væk fra dig. Når du går væk fra mig og har ryggen til mig og går, så går jeg en anden retning. Og så kommer hunden af sig selv, fordi, hov, skulle vi ikke den vej? Nej, det skulle vi ikke, skat. Og så bliver det helt naturligt, og din hund gider faktisk ikke at løbe mere end 5, 10 og 15 meter væk fra dig. Det er sådan, det er. Så jeg vil hygge lidt mere videre med hende. Og husk kun at lave øvelserne 2, 3, 4 gange. Slut. Lav dem 3-5 gange om dagen. Gør det kun, når du har lyst. Lad være at tage det som træning. Gør sådan, okay, så laver vi lige det, fordi nu er det hyggeligt, det er sjovt. Så er det lykkes for jer. Så jeg træner videre med hende, så kan I gøre det samme.